Hvor skal vi lande henne? Lige på bjerget. Eller... Altså sådan en by der. Okay, ja, der er hus deroppe på toppen, kan jeg se. Det kan vi sagtens hoppe ned. Vi gør det? Og også se, der er et hus. Ja. Vi er topklar. Jeg ved bare ikke helt, hvad vi skal være klar til, men jeg er da klar. Ja. Det er fra Vester. Nu skal du bare læse teksten. Hvor skal du læse teksten hen? Det var masser og masser. Hvor mange tror du lige får med os herud? Vi får i hvert fald nogen med. Spørgsmålet er lang. Nå, ja, men man kan jo ikke ramme en farve, der bare dækker alt. Skal du våben? Ja. Jeg kan skud herinde. Og du er dernede. Hvad laver du dernede nu? Jeg fik noget skud. Hvad sagde den? Hvad gælder den? Den gælder hvad? Hvorfor ikke? En shotgun. Jeg har ikke nogen shotgun. Jeg har dræbt en. Sådan, mand. Jeg skal lige finde mig en shotgun. Det kunne være rigtig lækkert. Ja, for jeg er virkelig god til at bruge shotguns. Ja. Det har jeg fundet ud af. Kim har valgt, at vi kun må bruge shotgun, eller jeg kun må bruge shotgun. Har du en shotgun? Ja, nu har jeg 2 shotguns. Vil du smide en? Okay, så vil jeg også kun bruge shotguns. Og så vil jeg også kun bruge shotguns. Ja, ja. Så bruger vi begge to kun Og shotguns. så løber vi over og skyder nogen. Det er også fint nok for at far, jeg er også god til at bruge shotguns. Og der er du bare. Så ja. Den laver nogle væg lige foran mig i din kyst, mand. Så. Er du? Ja. Dem har en shotgun, så. Gå ind under her, Lukas. Gå ind under her. Gå ind under her. Kom. Ja, han står oppe på den anden side med en sniper. Han kommer nu, ikke også? Jeg skal bare lige have den her shotgun. Shotgun, yes. Vi er ikke helt klar over, når vi skal få noget flere shotguns. Ja, vi Der skal er ud og de finde skudt noget. med en shotgun. Ja. Det er meget dejligt, at vi skal bruge shotguns i hele det her spil. Ja. Hej. Oh. I hate this shit. Hvad er der? Sådan virkelig. Fuck dig ikke. Hvad er der, far? Det er fjernstyret sådan en, der siger bang af. En bang. Og jeg har ikke fået sat sådan noget, jeg har ikke fået sat filtre eller noget som helst på mit overlay, så jeg får bare... Den skal jeg nok ikke skyde. Hvad fanden skal jeg så gøre på lang afstand her? Ja, den smuttede vist, den der, mand. Er du sindssyg? Ja. Det bedste, vi gør på lang afstand. Så må vi jo bare se, om vi kan få folk hen til os. Ja. Yeah. Jeg åbnede lige en kiste, men der var ikke nogen shotguns. Jeg skal lige have en sted fra. Skal vi få lov til den? Ja. Når vi smadrer de her sofaer, så er det guld. Yes. Hvad er de andre herovre? Kom. Nå, der. Så var det bare lige en bunke. Ja, der er også sofaer her.
Ja. Så må jeg bare lige alle dem, jeg kan nå. Ja, payback, det. Og så er der sofaer. Der har. Som her. Hold da op. Jeg tror, det er det eneste kun. Sindssygt fedt. Der er sofaer her, Lukas. Ja. Min markering, ikke også? Payback, det må du da godt nok sige. Hold da ferie, det er sindssygt. Det var totalt det. Glemt at sende sådan en skrækkelig en i chatten. Jeg hører julemandens bus. Her også. Kommer han nede bag ved mig? Nede på vejen. Ja, det gør han. Hej, julemand. Hej. Må jeg gerne åbne den her gave? Ja, åbn du den. Jeg giver julemanden en gave. Yes, lille Bobben. Ja, jeg har ønsket mig en julegave. Hvad er det, der møder dig? Du er sodavandet. Og så et eller andet ligegyldigt. Og jeg har et lille Bobben. Og det er det vigtige. Jeg har en shotgun, det er det vigtige. Kom, løber vi ind her. De har lille shotgun skiller også rundt. Det er også en shotgun. De har shotgun. Jeg har set næsten sådan. Eller jeg har ikke set næsten der. Jeg så godt på skrev. Indtil videre har jeg kun grønne våben. Jeg har en blå shotgun, og så har jeg grønne våben, men jeg må ikke bruge de andre våben. Nej. Nu må jeg ikke bare, der er en eller anden, der smider bits, så jeg kan få lov. Står en kasse her, Lukas? Det er bare i orden. Tak for luring. Ja. Tak for bits og hvad du nu ellers lige har bidraget med af skrækkelige sager. Det er jo, man siger, at der kommer en skrækkelig nogen. Ja. Nå, Lukas, vi skal til at... Vi skal ikke til at... Vi skal faktisk... Vi skal helt af. Vi skal helt af. Jeg har en Spider-Man i navnet. Jeg tror bare, han tænker, far, nu kan jeg lave det der træk. Kan jeg lave det der træk? Ja, der er noget. Han der er noget. Tror jeg, for nu så er det godt. Tak for musikken og bits. Jeg tror, han er dernede. Løb ned og kig. Jeg tror, han er der. Jeg tror bare, at han er ved den røde. Nej, jeg tror ikke, han er der. Nej. Jeg tror, han er i den her by. Nej. Den... Der. Ja. Jeg tror, han er her. Løb ned og kigger. Jeg tror også bare, det kan godt være, han ikke er. Det tror jeg nu, han er. Hvor var det, du hørte ham sidst? Jeg så ham bare sidst. Jeg løber lige her foran. Jeg må kun bruge shotgun, Lukas. Ikke også? Så Det må jeg jo også. Jeg må så skal vi lade ham komme tættere på os, og så hopper vi ned begge to. Okay? For det fuldstændig. Ja, mand. Det var mig, der dræbte ham. Kæft, hvor er du sej, mand. It's not good. Det var sindssygt, det der, Lukas. Ja. Ja. Champ, mand. For jeg hoppede bare ned i hans hoved. Har det var det trick, jeg ville vise dig Ja, med shotguns. At man bare hoppede over en. det var sindssygt, det der, mand. For nu kender du det trick.
Nu kender jeg det trick, så må jeg lige bruge det Men jeg næste tror, gang. jeg er bedst. Men jeg tror, jeg er bedst til at gøre det. Det tror jeg også. Det tror jeg, du har fuldstændig ret i. Det må jeg altså sige, at det tror jeg er bedst til. Men nu er jeg dræbt 2. Nu er vi lige nede og starter en bounty her nu. Jeg ved ikke, hvorfor jeg samler de her skud, og det er jo ikke brugt til noget. Der er en pakke her, Lukas. Håber, please sig, at der er en shotgun. Og der var en sniper. Der er en guldsniper. Bare til den guldsniper, der er med, så er der ikke andre, der får den. Og så når vi skal bruge... Og når vi skal bruge... Så når der er nogen, der giver et follow, så vi skal bruge sniper, så har jeg ikke. Ja. Og den der er bedre, den sniper der. Det ved jeg ikke. Jeg tager den med alligevel. Vi har to, hvad hedder det, spidermænder. I nærheden. Jeg tror, at de er tæt på os. Det kan godt være. Men vi skal Hvad bare har du? lade Har du noget, hvor du kan få HP? Har du sådan en der? Ja, Har du sådan en? jeg kan høre dem. Ja, jeg har sådan. Okay, super. Og jeg kan også høre dem. Left or right, listen to you. Listen what I want. Shotgun skud, yay. Ja, Jeg vil bare lige være lidt sød ved dig. tak igen. Jamen, jeg har allerede sådan noget der, Lukas. Så vi kan tage den med. Skal vi godt? Ja, bare tage den med. Der er nogen, der skyder hernede. Skal vi prøve at løbe ned og drille dem lidt? Ja, med shotguns. Og hej, Jimmy. Ja, vi skal alligevel have spillet overstået på et eller andet tidspunkt. Og så, hvis vi kan vinde med de shotgun her, så er det jo godt nok. Hvis vi ikke kan, så er det bare lidt, ikke også? Jamen. Og så i løber vi næste ud game... Og i næste game, så skal vi også bruge shotguns. Nej. Kun det game her. Der er nogen over i det hus derovre. Nedenunder. Skal vi løbe ind til dem? Ja, og drille dem. Så. Det er syg i hovedet. Syg i hovedet. Løb op, Lukas. Løb videre, Lukas. Altså, det er på grund af, at jeg står fast. Jeg kan ikke komme fri. Har du hentet din hund? Han er. Kom herinde, stå herinde, hvor far står. Ja. Så brug din spray og hvad du nu ellers skal finde. Så få noget... Der er masser af guld her. Ja, jeg skal bare lige have liv. Ja. Hold da helt fisk. Så skal vi videre. Ja, det skal vi. Den har jeg. Hvorfor tog vi ikke bare et svær? Nej. Nu kom sådan her. Nå, er der jo ikke så langt ind. Men vi er tæt på at vinde. Ja, lad os nu se. Der er sådan set 3 tilbagerunde. Jeg tager ikke også med. Nej, det skal du ikke. Hvis nu de andre de sidder med en sniper et eller andet sted, så har vi et problem. Når vi kun må spille med shotguns, ikke også? Ja. Men så har vi et meget stort problem. Hvis Ja, herovre, Lukas. Ej, jeg tror, de sidder med snipers. Ja, det ved jeg ikke, om vi gør. Nu ser vi. Yes. Ej, jeg kan ikke lide det her.
Er du med, Lukas? Ja, Emma. En af dem er død. Ja, vi har en, der flyver. Han er lige ved os. Han er lige ved os. De er inde i zonen, det er derfor. Du løber derind. Det er vi nødt til. Ikke ind i zonen. Nej, ind i cirklen. Anden vej, anden vej, anden vej, anden vej. Og det her nu guld. Ja. De er herovre et eller andet sted. Okay. Om de er nede, op eller nede, det ved jeg ikke. De må være herovre. Kommer en der. Han er varm. Hop, Lukas. Ja. Skal du med herop, når der? Hvorfor er det, at ham her kun kan skyde et skud af fucking gang? Nej, jeg er nede, Lukas. Du bliver nødt til at skyde ham der, hvis du kan. Skidt med det. Kom igen, Lukas. Ja. Ja, zonen eller cirklen, det er næsten det samme. Skidt med det. Du er godt klaret i forhold til, at du kun må bruge shotguns. Ja. Hvorfor griner han? Det er dumt at grine af os. Jamen, Skal han er... vi trykke ready? Lad os det.